Vi har valgt et forsøg, som indebærer isterninger, der smelter. Vi havde en hypotese, som lød sådan, at vi gerne ville undersøge, om temperaturen på vandet og underlaget, som isterningen lå på, havde en indflydelse på, hvor lang tid det tog for isterningen at smelte. Vi har brugt en firkantet beholder, som vi havde proppet det her vand i, og så har vi selvfølgelig også brugt vand, og et termometer, og en elkedel til at varme det her vand op, nogle isterninger, et stopur, en jernklodsplade ting, en aluminiumsplade og en træklods. Ved det første forsøg, der havde vi gjort det sådan, at vi havde kogt noget vand, som vi havde så puttet i den her beholder, hvor vi så havde taget temperaturen på vandet, så vi kunne se, hvor varmt det var. Og så proppede vi en isterning dernede i, og så tog vi tid på, hvor lang tid det tog for isterningen at smelte. Ved det andet forsøg, der havde vi gjort det på den måde, at vi havde fundet nogle forskellige underlag, og så havde vi placeret isterningen på de underlag, der var, og så tog vi tiden på, hvor lang tid det tog for isterningen at smelte på de forskellige underlag. Vi havde skrevet ned, hvor lang tid det tog for isterningen at smelte på ved de forskellige temperaturer, og den første isterning tog det 69 sekunder, 15 for den at smelte ved 47,5 grader varmt vand. Ved den anden isterning, der tog det 417 sekunder ved 4 graders varmt vand. For den tredje isterning, der tog det 90,49 sekunder ved 27 graders varmt vand, og ved den sidste og fjerde isterning, der tog det 62 sekunder ved 40 graders varmt vand. Og man kan så se på grafen, at hvis vandet har en lav temperatur, så tager det rigtig lang tid for isterningen at smelte. I forhold til hvis vandet var varmere, så gik det nok lidt hurtigere. Og ud fra de her oplysninger, der kan man så se, at vandet faktisk har en indflydelse. Altså vandets temperatur faktisk har en indflydelse på, hvor hurtigt eller langsomt en isterning den smelter. Ved forsøg nummer 2, der havde vi gjort det på lidt samme måde som ved forsøg nummer 1. Vi havde skrevet ned, hvor lang tid det tog for isterningen at smelte på de forskellige underlag, og det tog 138,17 sekunder for isterningen at smelte, hvis den lå på en jernklods, og det tog 161,9 sekunder for isterningen at smelte, hvis den lå på en aluminiumsplade, og ved den sidste isterning, der tog det 3242,87 sekunder, da den lå på en træklods. Og på diagrammet, der kan man se, hvor stor en forskel der er på de metallerne og træklodsen. Og det vil sige, at metallerne de udleder lidt mere energi, end træklodsen lige gør. Og derfor også får de isterningen til at smelte hurtigere. Ved hvert forsøg, der er der selvfølgelig nogle fejlkilder. Og ved det første forsøg, der flød isterningen lidt ovenpå, så det var ikke alle sider, som var helt nedvendt. Så hele isterningen var altså ikke omringet af vand, men det var en stor del af den var. Og vi kunne ikke rigtig måle temperaturen præcist, fordi det var et gammeldags termometer, og så kunne man nemt lige kigge lidt forkert, sådan 47 eller 48 grader. Vandet beholder ikke den samme temperatur gennem hele forsøget, fordi isterningen og luften påvirker vandets temperatur. Og der er en lille forskel på størrelsen på isterningerne. Ved forsøg nummer 2, der holdt vi jo ved isterningerne
inden vi satte det på underlaget. Så vores kropsvarme kan egentlig godt have gjort en lille bitte effekt på forsøgets resultater. Og de forskellige underlag var brugt af den anden gruppe, så de var allerede kolde, og det kunne også sagtens have haft en effekt. Vores konklusion og vurdering, det er, at vi konkluderer, at forsøgets forløb er gået godt, og fejlkilderne, det virker ikke til at påvirke så meget, som man skulle forvente. Vi målte vandets temperatur under hele nedsmeltningen, og man kunne se, at temperaturen ikke ændrede sig særlig meget. Isterninger var cirka samme størrelse, fordi at de var lavet i den samme beholder, så ja, det var det.